Thomas! Thomas, har du set min antikke tepotte? Åh, jeg må spørge flyttemændene. Beklager, Spike, men Ginger siger, du skal sove udenfor nu. Hun er vist stadig sur over det med de knuste tallerkener. Nå ja, det her ser da ikke så skidt ud. Nu kan jeg i det mindste få noget fred og ro. Thomas, har du ikke fanget den mus endnu? Thomas, hvad er det, du gemmer bag din ryg? Blomster til mig! Åh, hvor sødt er der, Thomas. Er der mere endnu? I dog for fint! Er der mere? Ej, hvor sødt! Er det en macaroni-halskæde? Det var da forkert. Du er sådan en betænksom kat. Er det her din porcelæns-tepotte? Jamen så med forlov. Tillad mig at aflevere den. Jeg advarede dig, kat, for nu er det her en kattefri zone. Er du med?